Altså sammen i dag, det er den 2. december, og det betyder så også, at det er anden episode af min julekalender 2016. Og hvis jeg simpelthen har åbnet låge nummer 2, og det bliver mega fedt, så lad os lige få gjort det. Vi åbner bare her, så 3, 2, 1, go! Så åbner den sidste gang, der tog det rigtig lang tid for mig at klare den første, så nu må vi se, om det tager lige så lang tid den her gang. Den tager noget svær ud, synes jeg, men nu må vi lige se. Jeg prøver lige her. Bum, bum. Og det var den første her. Ja. Yes. Okay, vi kan godt det her. Det går godt det her. Det går rigtig godt. Jeg har da ikke failet indtil nu. Den virker nemmere end den anden, men nu skal jeg ikke sige det for hurtigt. Og jeg tror lige den var færdig her. Det er ikke en dropper, vel? Nej, godt. Py her. Okay, der er zombie hoved. Ej, nej, det er ikke. Det er træls, det er. Rip. Han har ikke engang gjort, så man kan komme op. Kan man det her? Man kan ikke gøre det, vel? Hvis man kan, det er lidt særligt smidt. Ej, okay. Det slår mig først nu, at jeg ikke har haft min juletekstepack på nu. Så den har jeg lige fået på. Og så begynder vi lige igen. Og der kommer stadig den der streg på skærmen. Jeg ved altså ikke, hvorfor. Det må være den her texturepack, fordi jeg havde ikke den anden der før. Ej, rip. Jeg har som om det ender galt ligesom sidst. Det er ikke så godt. Det tror jeg ikke, at... Det var... Jeg er noget, der er okay langt, synes jeg. Skal vi se her. Shit, det var godt der. Det var rigtig godt. Og så her. Nej. Det passer ikke. Rip. Rip. Okay, nu prøver vi igen her, og jeg tror godt, jeg kan den nu. Det burde jeg da kunne. Okay. Okay. Nej, hvad? Skal jeg tilbage så? Skal jeg vel op på den her? Og så skal jeg... Nej! Rip! Okay. Jeg kan godt det her. Øvelse gør mester. Jeg tænker, at når... Jeg ved ikke, når julen er over... Ej! Rip. Det var ikke godt. Men det jeg ville sige, det var, at jeg tænker, at julen den er over. Eller måske i julen, det regner jeg godt nok ikke mere, men altså. Jamen så kunne det godt være sjovt at prøve en adventure maps. Rip, jeg får det ned igen. Okay, så det jeg prøvede at sige, det var, at jeg rigtig gerne ville prøve nogle adventure maps, eller bare sådan nogle custom maps, som folk har lavet. Det kunne være rigtig sjovt. Så jeg tænker, I kan skrive i videoen her, hvis I har nogle maps, I skal prøve at spille. Men det laver nok en video nærmere om... Okay, nu prøver vi igen her, og lidt... Det er ligesom sidst. Det går sgu ikke særlig godt. Det gør det ikke. Men jeg er også rigtig noob til parkour, så... Okay, nu fik jeg den her. Nej, nu røg jeg ned igen her. Nej, rip, mand. Okay, så kom jeg simpelthen herhen igen, og det tog sgu lidt tid. Det gjorde det, altså. Ej, rip. Det skete ikke. Det skete ikke, det der. Nej. Okay, nu fik jeg simpelthen lavet det her. Det tog også altså seriøst rigtig lang tid. Det gjorde det. Det bliver jeg nødt til at indrømme. Og det er også blevet dag og det hele nu. Så ja, det tog rigtig lang tid. Jeg tænker bare, at jeg skal op her nu. Og ja, jeg ved faktisk ikke, om jeg skal herop, men det går jeg da ud fra. Nej! Rip! Nej, rip altså. Helt ærligt. Okay, nu prøver jeg igen. Det tog lidt tid igen at tage det der hop der. Så nu prøver vi. Øj, ja, vi gjorde det. Eller jeg gjorde det.
Jeg er lidt bange for det her. What you lagging da? Ej, hvor det sindssygt. Ej, hvor det var det fedt egentlig. Hvor skal jeg hen? Det ser ud som, der er et checkpoint der. Eller et eller andet. Men hvad fanden skal jeg her? Skal jeg, jeg skal næsten hoppe derop. Ja, det skal jeg. Så der. Det gjorde jeg. Jeg fik den, Nej, vi fik den ikke. Nej, rip. Nej, hvor var det? Hvor var det der trist? Hvor er det trist det der? Nej. Okay, så er jeg simpelthen kommet herind igen, og det tog igen rigtig lang tid det der. Jeg synes virkelig det der over det er svært. Det må jeg altså indrømme, det er det altså. Og jeg tænker lidt, at, at jeg bliver nødt til at tage det her hop igen. Hvis jeg ikke får den, så bliver jeg... Så er det rigtigt. Nej, jeg fik den ikke. Nej. Det er så trist. Okay. Sådan. Nu er jeg kommet over på den her. Og det tog faktisk ikke så lang tid mere. Nu tror jeg, at jeg er ved at øve mig på det der hop der. Nu kan jeg det. Så det er jo egentlig fedt nok. Nice. Jeg er bange for det der. Nej. Okay, stille og roligt. Jeg magter det ikke. Jeg tør ikke det der. Jeg ved, jeg fejler. Jeg ved det. Nej. Se du det, jeg sagde? Rip. Hvorfor er der sådan stier der? Rip. Det var træls, det der. Det var rigtig træls. Okay, nu er jeg simpelthen kommet til det her hop igen, og jeg har kun 4 golden apples tilbage. Så det er lige før, jeg skal til at tage hul på sådan en her igen. Hvad? Har jeg fået flere gaps? Jeg har da fået flere golden apples siden sidst. Nå, værnlig. Okay, men jeg tør næsten ikke, men jeg prøver nu. 3, 2, 1, gå. Yes. Vi gjorde det fandme. Ej, det er fedt. Nej, det er fedt. Ej, det er fedt. Og så kommer vi simpelthen... Ej, jeg var lige bange for at komme til at... Prøv at se, hvis jeg døde inden den er. Ej, så er vi til lov nummer 3. Og det kan jeg jo så glæde jer til næste... Eller til i morgen hedder det så. Men jeg vil bare sige rigtig meget tak for at smide den her video. Hvis jeg kan lide min julekanal, så må jeg meget gerne smide et like på den her video. Og så husk at følge med i morgen klokken 6. Der kommer der den tredje episode ud. Så glæder jeg til det, og så ses vi i næste video. Hej.